Hej sammen, velkommen til min kanal. Og i dag, der skal vi spille noget Freaky Prison. Yay! Og I kan nok se i min kister. Jeg har næsten ikke noget weed. Jeg skal lige lægge der. Det er simpelthen fordi, at jeg har lige været nede ved Black Market. Og selvfølgelig, hvad tror jeg der skete? Jeg døde med selvfølgelig 4 stacks brød. Så det var bare skønt, ikke? Så derfor har jeg ikke så meget lige nu, fordi jeg lige har solgt og sådan noget. Og jeg har også solgt seeds. Så ja. Og der er masser af ting, jeg skal fortælle om i dag. Som for eksempel, hvis jeg lige går i F5 mode. Hvad er det her så? Det er min nye skin. Wow. Det er simpelthen fordi, jeg har fået en nyt skin. Og det er selvfølgelig ret nice. Og det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Så det er selvfølgelig super nice. Okay, det her ser mega skørt ud, efter jeg gør sådan her. Okay, nu skal det nok stoppe. Men i dag, der har jeg tænkt mig, at vi skal lave lidt PvP og sådan noget. Ja, det skal vi nok. Og jeg tager bare sådan en armor her, for jeg har masser af dem. What fail. Okay, så vi kan bare i gang. Og som I kan se, så sorry at starte med let's play, eller gameplay, I don't know, hvad fuck vi skal kalde det. Lidt sent, fordi jeg startede helt op i B, og jeg har ikke så mange penge, men jeg har 300.000. Men det er simpelthen, at hvis I har set min gameplay let's play inde på Fængselshotel, Minecraft, så vil I også kunne se, at der har jeg også allerede nogle penge. Og der snakker jeg lidt om min kanal, og der siger jeg også lidt om, at jeg startede lidt sent. Oh shit. Det er god PvP, hva? Jeg dør til at starte med. Det er den bedste PvP nogensinde. Ja. Nej. Jeg skal se Katemkit. Ej, 25 minutter, fuck it. Jeg tænker bare, at vi køber en pickaxe og camper med Black Market, men jeg dør sikkert selv, så det er nok ikke særlig godt. Og det der med, der er info. Lol. Det der med, der er info inde på. Hvad sker der for mig i dag? Det der med, der er info om min kanal, som jeg har sagt inde på Fængselshotel. Hvis I kan se det, så foreslår jeg, at I først skal ind og ser det, før I ser det her. Hvis I også lige vil vide noget om min kanal og sådan noget. Ja. Der er altid så mange, der camper på Black Market. Det er vildt irriterende. Der er faktisk rigtig få gange her. Ja, hvad laver du? Ja, nu dør. Det er irriterende. Og som I kan se, så har jeg også en bande. Noget Firefoxes. Og jeg kan lige kigge her. Bande 10. Den er level. Den er level 4. Yay! Så vi skal prøve at få den op i level 5. Men før man kan få adgang til kafeteriet i B, og jeg er jo B, så skal man have lavet den der mission. Det skal først være, når banden er i level 5. Og det skal vi, hvilket vil sige, at vi først skal købe 20 cigaretter, før vi kan få adgang til næste mission, hvor vi også skal bruge cigarillas. Og de er pænt dyre, de koster 20.000 per stykke, og jeg skal bruge 20. Det kan I selv regne ud, det er 400.000. Ikke døm mig, hvis jeg lige regner forkert. Jeg sagde på et eller andet tal, så. Ej, stop nu! Hvor mange gange skal jeg lige dø? Altså. Er I klar? Jeg har 4 hjerter. Lige om lidt så dør jeg. Jeg gider ikke op, så dør jeg. Ja. Kom nu. Jeg er så dårlig til PvP. Jeg er mega røv. Ej. Jo. Hvad? I don't know. Jeg er klar. Se, jeg kan forudse i fremtiden. Jeg ved, der er en, der camper. Jeg kan forudse i fremtiden. Jeg sagde rigtigt. Nej. What? Fail. No. Det var ikke så sjovt derfor at se på det. Hvad sker der for mig i dag? Okay. Jeg er lige inde i min celle, halløjsa. Jeg vil lige bare kalde det rum. Fordi at i Fængselshotel, der kalder jeg det rum. Ej, lad nu være. Satan der. Og i Fængselshotel kalder jeg det celler, selvom det er rum.
Og i Prison, så er det jo bare blevet sådan, så jeg kalder det rum, så er det sådan helt bygget om. Ui, så er det simpelthen dejligt flot skin. Ui, og jeg får, det ser så dumt ud, der er anti-cheat. Nå, jeg har ikke engang vist den selv ordentligt. Det var første video der. Ja. Der er tools. Mad, masser af kylling. Der er bare lidt planteting, halløjsa. Seeds, wheat delicious. Armor. Byggeri, halløjsa. I don't know. Det kan jeg. Det er slet ikke helt husket, men det er lige meget. Så skal vi huske at replante. Det havde jeg. Købte. Ej, lol. Hvor er den? Ej, rip. Det var fandme ikke sjovt godt. Men jeg tror ikke, der bliver sådan en særlig lang video. I guess. Det ved jeg fandme ikke. Jeg tror ikke, den bliver så lang, fordi det bare lige er den første video, hvor jeg bare lige skulle fortælle lidt om kanalen og vise. Men jeg kan da lige give en rundtur i eBay. På Freeworld Prison. Jeg ved ikke hvorfor, men i sin sidste, ja, det er vildt, jeg har så lidt penge i forhold til hvor lang tid jeg har spillet Prison i B. Ej, rip. Ja, det er et mega smart trick, men kan det der. Ja, det var meget smart, ikke? What? Halv sak, halv robot, eller hvad? Men jeg har været i B i over næsten 2 måneder faktisk. Næsten snart 2 måneder. Man kan ikke sige næsten snart. What? I hvert fald. Jeg har snart været i B i 2 måneder. På Freeworld Prison. Og jeg har alligevel kun 300.000. Fordi at i den sidste måned, så har det været så svært for mig at tjene penge. Netop fordi at der er hele tiden nogen, der kæmper Black Market. Og jeg ved ikke for, men jeg kan bare aldrig komme derned. Og jeg dør hele tiden. Det har jeg nok allerede set, for jeg tror jeg allerede er død 6 gange i videoen. Og det er ikke så godt. Hvad lever I nu? Nej. Ej, jeg vil lige Nå, jeg kan lige give en rundtur. Her. Der var en, der viste røv til mig, det er flot. Her, der er spawn. Det er med chemist shops nu. Shooting. Ja. Der er en sælge ting dyre og købe ting billigt. Her, der er den normale shop. Rigtig fin sælge. Og her, så er der også. Her, der er der til, hvis man kører de... What? X. Der står. Jeg kan ikke venstreklikke, når der ikke er noget ved. What? Er det en fail det her, eller hvad er det? Ikke dem. Okay. Men her, der kan man få sin lapiskey og sådan noget, hvis man er dem, der køber dem. Det gør jeg ikke. Bæltedyr, okay. Her, der er danske spil. Det er meget spændende. Ej, stop nu. Stop dig selv. Nej. Her, der er danske spil. Som jeg tænker, vi lige prøver. Whoopty. Nej, hvad laver jeg? Jeg trykker alt for mange gange. Lol. Rip mig. Rip. Nej, jeg skal lige se. Nej, jeg brugte næsten 100.000. Nå, så skal vi lige få gameplayet lidt. Hvis jeg vinder en jackpot, så skriger jeg bare lidt, men det ved jeg ikke gør, så jeg... Hvad? Shit. Fuck ja. GG. Hvad skal der ske? GG, mand. Shit. Whoop. I like the move it. Whoop. Det er første gang, jeg vinder en jackpot. Jeg har ikke vundet nogen i C eller sådan noget. Er du galt? Det er da ikke også... Jeg er så glad for, at jeg fik det på recording. For jeg sad og sagde, det er så vildt, jeg skriger, hvis jeg får jackpot, ikke også? Og så kommer den rent faktisk. Og jeg har lige snakket om, at jeg ikke kunne tjene nogle penge. Hvad sker der? Jeg tjener lige en masse moneters. Jeg kan lige gemme det sidste færdige.
GG. Det er da ikke også. Det var det vildeste nogensinde i mit prison øjeblik. Ja, så får jeg også lige Emerald. Hvad sker der lige for mit held? Jeg har lige sagt, at jeg har haft en ulykke periode. Hvad sker der? Så får jeg alt muligt good stuff. Hvis jeg får... okay, jeg var lige ved... jeg er på 700.000. Woohoo! Hvor er jeg vild. Jeg er så glad, mand. Nå, inden jeg gambler for meget, så skal jeg også lige vise rundt ordentligt. Men episoden skal heller ikke blive for langsom. Men jeg kan lige vise ordentligt rundt. Så lige herfra igen. Her, der er spawn. Og der, det er danske spil, hvor jeg lige har vundet jackpot. Woohoo! GG. Og det... What? Det er lukket? What? Det skulle da ham, der har lavet strand. Han spiller han også på Freakable. Det vidste jeg ikke engang, han gjorde. Nice nok. Så her, der er mine. Og hvad slun? Ja, der er mine. Hvor man kan mine jern, lapis, sandstone og sten. Og så er der med kæmpe mine dernede. Ja. Pis, jeg kan ikke løbe. Her, derinde, hvis man kan derind og lige til højre, så er der sådan kan lige vise det, inden jeg bliver slagtet. Ja, der, nu. Så hvis man kan... Nej, jeg kom til at slå Mr. Fat Red. Please sig, han ikke opdagede det. Ja, kylling, jeg var sulten. Like it. Okay. I hvert fald. Så. Hej, mester. Ej, det mener du ikke. Nope. Hvis jeg bliver jailet, ikke også? Så skriger jeg for det nogen, for jeg er i gang med noget. Og jeg er lige vundet. Jack. Hvad sker der, for når jeg siger noget, så sker det? Nå, jeg kommer lige tilbage, når jeg er ude af jail. Ses. Så er vi ude af jail. Og GG. Jeg fik fandme jackpot. Oh yeah. Og det var at bare mig, eller at det nogenlunde vildeste jackpot nogensinde. Fordi jeg sidder endda og siger, at jeg gerne vil have den. Og så får jeg den fandme. Så det er fandme vildt. Jeg skal snart tage rundt episoden af, men jeg tænker, at vi lige viser resten rundt. Der er mine, det tror jeg har sagt. Budum. Her. Der er der fitnesscenter. Så hvis man har adgang til her, så kan man få nogle cigarillas, som jeg desværre ikke har. Og ja. Her. Den. Jeg kan lige prøve at se, inden jeg bliver flækket. Derovre, dernede. Der er der en indgang lige til højre. Og der kan man komme til et slags blækmarked. Ja, fuck. Nu dør jeg. Ja. Her. Der er træfarmen. I don't know. Og der hvor der er et hul, der er PvP-bilen. Og den er pænt farlig, hvis især man skal nok have stikke der ned, hvis man er helt ny op i bet, fordi så bliver man flækket med det samme. Især ikke hvis man er god ting på sig. Jo, selvfølgelig hvis man er godt armor, eller hvis man vil, eller tør. Så kan man selvfølgelig godt. Pis, jeg er ikke mere med. Jeg skal lige skrive suicide. Så fik jeg mad igen. Bum. Så var træfarmen. Her. Der er der portaler til med kæmpe celler og normale celler. Ja. Her. Der er der celler. Hvis man hopper ned her. Ja, det er vist mere nye end de andre celler. Eller end den der. Det er nu helt til slutningen. Jeg tør ikke gå derned, fordi jeg bliver flækket bagfra. Ja. Der er black market. Ej. Pis. Dernede, der er med kæmpe celler. Jeg gider ikke gå derned, for jeg bliver flækket, for der er en lige bag ved mig. Yes, vagt. What the that? Jeg har set rimelig mange vagter. Jeg har set Mr. Fat Rat, Local har jeg ikke set en til. Jeg har også set ham der, Adam, eller hvad han nu hedder. Her, der. Normale celler. Oh shit. I gonna die. Ja, I know. Den her video tror jeg bliver lidt lang. Det skal nok ikke helt blive, så jeg runder snart af, hvis jeg lige kommer ind i cellen. Som jeg sikkert ikke kan. Der bliver der bare fyret jails af. Ja, der var de normale celler. Eller nogle af dem. Her nu. Der er der black market. Ej, styr jer, mand.
Vi kører lige en pickaxe, så kan vi slå igen. Slå til. Pickaxe. Det var det. Og det er noget, at man ikke kan sætte de der ting, som man bruger til at donere. Det tror jeg vist ikke, man kan. Jeg har i hvert fald prøvet før. Tools. Hvor det ikke helt virkede. Jeg tror vist nok, det er noget med for serveren til at lægge. Så hvis du så var man prøver at få fat i Freak. Hvilket jeg altså ikke får. Sikkert ikke får. Fordi så kan du komme sådan en donation til. Der er det her nu lige for enden af gangen. Der er min celle. Der er masser af Huidelicious. Vi kan farme. Når vi lige har gjort det, så slutter vi den af. Jeg lader være med at dømme mig. Jeg ved godt, det der flot. Jeg ved godt, det der det ikke sådan vokser. Men det er bare sådan for pynt, fordi ellers jeg ved ikke helt, hvad jeg ellers skal der. Sådan. Huidelicious. Og jeg hader, når man smadrer de der weed, der ikke er helt... Jeg hader, når man smadrer de der weed, der ikke er helt vokset, fordi jeg får det bare mega dårligt sådan, like, hvis det er til for eksempel sådan en der er næsten helt fuld, og så må man til smadre, det er mega noget. Men ellers skal man gå sådan helt forsigtigt, og det er også lidt noget. Så tænker vi lige lidt i kisten, og så runder vi den af. Jeg kommer til at smadre en færdig. Jeg har det der anti-cheat, jeg får en sådan chok. Sådan. Køb det. Så ja. What? Nå, sådan der. Jeg vil rent faktisk bare gerne sige mange tak for at I så med. Husk at kommentere, like, subscribe, alt det der lort. Så ja, jeg vil ses næste gang til næste video. Så ja, bye bye.